Er du klar? Vi er i gang. Jeg fik 5. Nu skal du høre. Du ved jo, at også... Det var på fuld skrue. Det er nemlig en nisse, der bedre kan, for at lade mig sige det pænt, være ond. Der er grønt på min. Nej, så tit. Det har ikke det sidste, når take går i kassen. Behind the scenes på. Kom så, tag jeres kasser ud for helvede. Nej, det skal vi ikke bruge det her, Emilie, bare lige så du ved det. Det er bare lige sådan... Det er lige, at jeg står og finder noget på. Vi har lige backstage i make-up'en her. Det er... Ja, så der har juletræet. Hvad? Du skal gøre sådan også. Jeg er ond. No way! Fuck, det er flot. Ja, hvad var det så? Jeg har et krav, hvis jeg skal have lov til at låne en af de 2 præmier. Det er... Hvad er det? Spot ørerne i baggrunden. Lige der. Nu kommer han. Så giver en rundtur i vores... vores, hvad hedder det? Hvad hedder sådan noget? Vores sæt, ja. Her. Har vi lavet sådan... Jysk. vi har lavet sådan en væg, som vi har malet. Ja. Og så er det sådan... Det er mig, der har malet det. Det hvide hus, I ser dernede, det er Jysk julebutik. Og så har vi deres flag. Og vindmøllerne, dem har jeg malet sådan, at de kan snurre rundt. Og det er fordi, det synes jeg ser lidt mere realistisk ud. Ja, hvad har vi mere? Ja, så har vi træerne og marken. Og det var ligesom for at give sådan et lidt mere perspektiveret billede med lidt flere lag. Helt godt, det Jeg har der. lagt mærke til forgrunden, har vi ridebanen her. Så har vi julebutikken i mellemgrunden, og så i baggrunden har vi marken og vindmøllerne, der snurrer rundt som små karruseller. Prøv at høre sådan noget på større. Hvad synes du, Emilie? Hvad synes du? Jeg synes ikke, der er sgu da noget i. Vi spiser frokost klokken 20:04. Og vi er så smadrede alle sammen. Vi mangler halvdelen. Især den her. Nej! Den her! Hej, den her! Hej! Du må ikke gå! Jeg skal lige fange dig. Se den her, den er så nuttet. Er du lidt sur? Den er lidt sød. Hey, det er ikke sjovt. Hvad er Du har lige tabt den der. Sig alle 3 roller. Jamen, jeg kan dem jo ikke uden ad. Det er... Nej! Er du klar nu, Simone? Du skal sige. Jeg er faktisk lidt ked af at spørge dig, men må jeg godt låne Ernst til at redde julen? Jeg forstår ikke helt. Hvad skal du bruge Ernst til? Jo, Ernst er julemands bedste rensdyr, og jeg har brug for ham til at redde julen. Hey, jeg skal altså fortælle dig noget. Hvad så? Jo, det er fordi, jeg er en nisse fra Indonesien, og Ernst er faktisk et rensdyr. Hvad? Er det rigtigt? Ja. Han er lidt arbejde. Hvad er det, du siger efter det der? Hvad skal hun sige efter, hvad er det rigtigt? Behind the scenes på moren. Du skal forestille dig at være din egen mor, fordi hun ikke er hjemme. Der er med. Er vi klar? Take 2.
er han den eneste, der kan finde ud af. En nisse i skjul. Og eller god.